Hvad vil du sige, hvis du kunne få udført flere opgaver, uden at udvide dit team? Hvis du kunne få flere kunder, uden at arbejde flere timer? Hvis du kunne øge kundetilfredsheden og samtidig sænke omkostningerne i din virksomhed? Og hvad hvis en løsning kan hjælpe dig med det hele? Vi introducerer Workflow Management med Webfleet. En komplet løsning, der hjælper folk med at forenkle og forbedre dine arbejdsordrer. Optimer dit ordreskema med et enkelt klik. Identificer den bedste fører til hvert enkelt job. Giv dine kunder en mere præcis ankomsttid. Og reager dynamisk, når det uventede sker. Samtidig med, at dit team og dine kunder løbende opdateres. Du kan automatisere administrationen, så du kan koncentrere dig om din kernevirksomhed og få alle de informationer, du behøver for at håndtere brændsels- og køretøjsomkostninger. Ved at digitalisere dine arbejdsgange kan du spare tid, kontrollere omkostninger, forbedre kundeydelser og samtidig få udført flere opgaver. Workflow Management med Webfleet.